den næste udgave af Tonfa, episode 2, som altså omhandler blokeringer. Vi skal igennem lidt basale blokeringer, og det, der er vigtigt at huske her, det er, at en blokering er ikke bare et hårdt stop, men en videreføring. Så hvis der kommer et angreb imod mig, i stedet for bare at lave hårdt stop og slå, så vil jeg hellere føre den videre og derefter lave modangreb. Og det er essentielt med Tonfaen i det, at vi jo har to, som er lige farlige. Derfor kan jeg nemmere blokere, føre videre og gøre klar til næste angreb, eller være hurtig og sætte den ud og køre angrebet over i en bevægelse. Så selvom jeg viser det meget trin for trin, og måske lidt kantet, så prøv alligevel at se, om I kan gøre det mere afslappet, i stedet for bare hårdt stop. Okay? Den første, vi skal igennem, er en stort set alle traditionelle kampsportsudøvere har set før, og det er altså vores indadgående blokering i midten. Så der kommer et slag, det kan også være imod hovedet selvfølgelig, hovedet mod brystet. Vi har en kontraarm ude, vi kan bruge enden til at holde ham på afstand. Vi kan også have ham her. Selve blokeringsarmen trækkes op omkring øret. Læg mærke til, hvordan jeg gør klar i hoften. Og i det, jeg trækker tilbage her, i det her nærmer sig, kører den her frem og vinkler ind og låser her. Når jeg er her, vil jeg jo så blokere og føre videre, så jeg kan lave mit modangreb. Vi tager det lige trin for trin. Så med en arm ude, op her, trækker herudfra, fører og erstatter, lås et kort øjeblik, ikke mere end det. Og derefter kan jeg føre videre til hvad end det er, jeg vil lægge efter. Så det er altså den indadgående blokering. Jeg er personligt stor fan af at lave det som dobbeltparade, hvor altså den første bliver en forparade, og den næste fjerner den ud af. Det kan selvfølgelig også gøres med kombinationer af forskellige greb, hvor jeg forparader langt ude og kører ind her, eventuelt gør den udadgående, eller jeg kan lave forparaden med korte og gøre den udadgående, eller forparadet kort og vipper op i lang. Og når vi lærer de her blokeringer, så er det vigtigt, at vi husker at bruge vores egen base i den kampsport, vi kommer fra. Så jeg er sådan set ligeglad med, hvilken stil du kommer fra, om det er karate, kung fu, taekwondo, det er fuldstændig ligegyldigt. Brug de udgangspunkter, du har, og så få våbnet til at tilpasse dig og ikke omvendt. Det her det er blot forslag til, hvordan du kan gøre det. Hvis du har det bedre med traditionelle og kantede teknikker, så er det, du skal gøre, så længe du får det her til at virke for dig. I den næste teknik, der skal vi bruge Tonfaens svingfunktion som en forparade, og derefter sætter vi en valgfri teknik på bagefter. Så her er det i virkeligheden forparaden, der er interessant. Og hvad mener jeg egentlig med en forparade? Jo, ser. Når der kommer et objekt ind i os, kan vi enten parere direkte, eller vi kan fjerne det ud af vores bane, og derefter lave vores traditionelle blokering. Så en udadgående blokering kan enten se sådan her ud, meget traditionelt og kantet, eller mere afrundet med god forparade på her. Det er selvfølgelig helt op til jer selv, hvordan I gør det, men her viser jeg altså, hvordan man laver en cirkulær forparade med Tonfaen. Så vi tager vores bagerste Tonfa og svinger og blokerer. Svinger og blokerer. Så bagerste Tonfa, svinger, vipper. Her kommer forparaden. Jeg vipper den igennem, i det jeg kører den anden blokering ud og fjerner angrebet. Ideen med forparaden her er blandt andet at gøre klar til mit næste angreb med den samme arm, så jeg forparader, blokerer og slår. Forparader, blokerer
og slag. For eksempel. Teknikken er altså cirkulært indad, vipper jeg tonfanen, gerne så den er nogenlunde horisontal, ikke helt horisontal, lidt ud af, så den fjerner banen, kører igennem, imens jeg kører ind foran, og fører min næste teknik på. Det kan også være på en opadgående. Her vipper jeg så ind foran og blokerer op. Ind foran og op. Her kan jeg lege lidt med timingen, alt efter hvordan angrebet, om det stopper eller fortsætter. Det næste teknik, vi skal lære, er en lille sammensætning. Det er en personlig favorit for mig, og man kan sige, at der er en lille bunkai til, altså en applikation. Hvad kan man bruge det her til? Så vi forestiller os, at angrebet kommer fra denne side med et frontspark og glider frem og vil slå os. Det vil vi selvfølgelig gerne undgå, og det gør vi ved den følgende teknik. Vi har selvfølgelig fronten mod vores modstander. Han sparker ind mod os. Vi trækker egentlig tilbage. Det kunne nemlig også være, at han vil feje vores ben. Og vi smadrer vores tonfa med et sving ned på hans skinneben. Blok og trækker op og blokerer slaget. Så vi bruger det lange stykke på tonfaen i begge dele af teknikken. Så vi har fronten her, trækker ind, fører op, ligesom i den første slagteknik, og herfra bruger vi masser af hofte til at piske den op. Og den ligger lækkert til, at vi laver et slag bagefter. Så altså kan vi forsvare os med, for eksempel. Der er mange muligheder for, hvad man kan sætte sammen og sætte imod hinanden. Bare så længe I passer på, da tonfa altså er et rigtigt våben af hårdt træ, og meget nemt kan brække et skinneben. Så træn hårdt og pas på jer selv.